Ser du lige til, når den kommer ud? Men altså foreløbig, så er det jo indtil videre kun de radiostyrede ting, vi holder og venter på hele tiden nu, så... Thank you.
det er jo så ovenkøbet mig to i det. Du har noget afspurgt her. Det er de ikke så glade for. Ja, du får nok noget med overhængen der. Altså, Palle han tjekkede, og det, der er 20 mm imellem det her. Og så det, jeg lavede en boligvogn af et stykke kompost, så tømme, så to boliger. Det så jeg, hvor langt det var. Ja, okay. Thank you.